Velkommen. I dag skal vi udforske et subtilt, men dybtgående kommunikationsmønster, som de fleste af os har oplevet eller endda praktiseret uden at tænke over det. Det er et fænomen, der ofte opstår i skyggerne af vores relationer, og som kan afsløre mere om dynamikken i et forhold, end 1000 ord kan. Før vi dykker ned i dette komplekse emne, vil en lille handling fra din side betyde meget. Ved at synes godt om eller dele denne udsendelse, hjælper du med at sprede denne vigtige viden til andre, der måske sidder fast i lignende situationer og føler sig alene. Din støtte er en uvurderlig hjælp til at oplyse og give styrke. Må din dag blive fyldt med klarhed og fred. Lad os nu begynde. Prøv at lytte omhyggeligt og forestil dig, at du selv siger en af disse sætninger. Skat, morgenerne ville køre så meget glattere, hvis vi flyttede bilerne, sådan med autostolen holdt inde i garagen. Eller måske, hold da op, jeg elsker virkelig den farve. Så den ikke bare fantastisk ud på den der restaurant, du så godt kan lide. Eller forestil dig, at I sidder og ser fjernsyn, og en reklame for et nyt køkkenapparat kommer på skærmen. Du siger henkastet, wow, den der ser virkelig interessant ud. Den kunne da være ret smart at have, ikke? Et andet eksempel, ej, se den sweater. Jeg har ledt efter en, der ligner den, i et stykke tid. Jeg tror, de har den i den butik nede på hjørnet. Eller hvad med, tror du ikke, at et sammenskudskilde kunne være en god måde at spare lidt penge på til familiemiddagen? Og til sidst denne her, jeg ved det godt, alle de nye kasser med ting, der er kommet, roder forfærdeligt. Men håndværkeren tog lige alle de tomme kasser med ud i dag. Det tog ham kun et øjeblik. Ser her ikke bare meget pænere ud nu? Hvad har alle disse udsagn til fælles? Svaret er hentet. Det er kunsten at antyde. Du siger ikke tingene direkte. Du siger ikke, lad os parkere bilen med autostolen i garagen, så vi kan komme hurtigere afsted om morgenen. Du siger ikke, jeg vil gerne male spisestuen rød. Du siger ikke, vi er nødt til at købe en ny airfryer, for den gamle virker ikke ordentligt mere. Du siger ikke, jeg vil have den sweater. Eller, det ville være så meget nemmere med et sammenskudskilde, for jeg er fuldstændig udmattet. Og slet ikke, jeg har brug for hjælp til at bære de her kasserer. Jeg kan ikke løfte dem alle selv. I stedet henser du. Du taler i en omvej. Du skubber næsten den anden person i retning af at omfavne din idé, som om det var deres egen, eller du viser et eksempel på, hvor god ideen er. Men du beder ikke om noget direkte. For mange kan det at hente virke fuldstændig logisk. I visse situationer kan det føles som den eneste mulige vej til at få et behov, et ønske eller en præference hørt. Men der er en mørk side ved at hente. I et forhold med en narcissistisk person bliver den, der henter, ofte stemplet som passiv-aggressiv. De bliver kaldt manipulerende eller anklaget for at triangulere, altså at inddrage en tredje participium. De bliver kritiseret for deres indirekte kommunikation. Mange, der har prøvet parterapi med en narcissistisk partner, har oplevet at sidde i stolen og blive udstillet som problemet. Tragedien er, at folk ofte tyr til hints som en overlevelsesmekanisme for at kommunikere helt basale behov, der kræver samarbejde. Hintet er et desperat forsøg. Men medmindre en terapeut eller en anden støtteperson forstår dynamikken i narcissistiske forhold, er det desværre ikke ualmindeligt, at de ser den, der henter, som problemets rod. De ser ikke, at det virkelige problem er den person, der systematisk udskammer, nedgør og afviser ethvert behov, ønske eller anmodning fra sin partner. For lad os være ærlige, som voksne ved vi godt, at bare fordi vi udtrykker et behov, betyder det ikke, at det automatisk bliver opfyldt. Men selve evnen til trygt at kunne udtrykke et behov, uanset om det bliver mødt eller ej, er fundamentet for et sundt forhold. Den mulighed eksisterer simpelthen ikke i et narcissistisk forhold. Et andet problem ved at skulle hente for at kommunikere er,
at denne adfærd kan begynde at sprede sig til andre områder af dit liv. Dine sunde relationer, dine venner og din familie kan blive udmattet af det. Især hvis de er mennesker, som faktisk ville have lyttet til og imødekommet dine behov, hvis du bare havde udtrykt dem direkte. De kan begynde at se dig som passiv eller endda manipulerende. Og det kan være knusende, når du i virkeligheden ikke er manipulerende, men blot har lært at hente for at overleve. Du er ikke ude på at snyde nogen, du er desperat efter at få en ny ovn, der ikke er brandfarlig, eller efter at undgå at skulle gå ned ad en lang, regnfuld gade med dine børn, fordi den narcissistiske person insisterer på at have sin dyrebare bil parkeret i den tørre garage, selvom de slet ikke skal ud af huset den dag. Denne hintingadfærd kan også udvikle sig til en mere avanceret manøvre, vi kan kalde hint og pynt. Her undlader du ikke kun at kommunikere dit behov direkte, men du pakker det også ind som noget, der er til fordel for den narcissistiske person. Noget, de vil kunne lide, noget der vil få dem til at se godt ud, eller noget der vil gøre deres liv lettere. På et trist plan giver det mening. For desværre, når en narcissistisk person vil, at du ønsker eller har brug for noget, vil de nogle gange gå ud af deres vej for at sikre, at du ikke får det udelukkende for at demonstrere deres magt. Enhver, der har været igennem en skilsmisse med en narcissist, som har brugt børnene som et våben i kampen om forældremyndighed, forstår præcis dette. Trækket ved at pynte på sine hints over for en narcissist er dog, at det kræver ekstrem finfølelse. For ingen er bedre til at spotte en svindler end en svindler. Og da narcissistiske mennesker selv er mestre i manipulation, vil de gennemskue dig med det samme, hvis dit forsøg er forklodset. Og så bliver du igen stemplet som den manipulerende. Dertil kommer det et trianguleret hint. Eksemplet med håndværkeren er klassisk. Se, håndværkeren flyttede lige kasserne. Det tog ham kun et øjeblik. Ser det ikke pænt ud? For de fleste ville dette være en neutral observation. Men for en narcissistisk person vil det næsten altid blive opfattet som et stikpille. De vil føle sig udskammet og sammenlignet ufordelagtigt med en anden. Også selvom det var dem, der i dagevis havde raset over rodet fra kasserne, men samtidig nægtede at hjælpe. Du ender i en situation, hvor du ikke kan vinde. Så hvad i alverden skal man gøre? Svaret er desværre, at du måske bare skal blive ved med at betale håndværkeren. For den narcissistiske person lever i en fantasiverden, hvor de er kongen eller dronningen, og hvor kasserne forventes at forsvinde af sig selv, uden at de skal forholde sig til, hvordan det skete. Denne adfærd er ofte en arv. Enhver, der er vokset op med en narcissistisk forælder, lærte kunsten at hinte i barndommen. Det var måske den eneste måde, du kunne kommunikere dine behov på som barn. Eller du så, hvordan dine ikke-narcissistiske forældre måtte bruge hints for at få sine behov opfyldt. Intet i en narcissistisk familie bliver bedt om direkte. Alt er et komplekst spil, hvor man peger på A og foreslår B for at opnå C. Det er udmattende, demoraliserende og fuldstændig drænende for sjælen. Mange overleverer af narcissistiske forhold kan føle en form for moralsk skade. De tænker, jamen, jeg er jo manipulerende for at få mine behov opfyldt. Vi er lige slemme. Eller, jeg aner ikke, hvordan man kommunikerer, så det er ikke underligt, at mine behov ikke bliver mødt. Der findes hyldemeter af selvhjælpsbøger om parforhold, som kun vil få en overlever til at føle sig endnu værre, fordi de understreger, at et forhold er 50-50 dele, og at du er den, der ikke kommunikerer klart. Men sandheden er, at et narcissistisk forhold er en behovsørken. Gold, øde, og hvor omsorg er lige så svært at finde som vand. Alligevel formår den narcissistiske person altid at finde en oase til sig selv og sikre, at deres egne behov bliver mødt gennem manipulation og kontrol. Faktum er, at selv i disse forhold er vi sommetider nødt til at kommunikere et behov. Vi kan ikke gøre alting alene. Vi har brug for en underskrift på et dokument, en aftale om økonomi, eller simpelthen bare samarbejde. Og her kan hintet,
som ofte føles så forkert og uværdigt for den, der hensø, nogle gange være den eneste vej frem uden at udløse et voldsomt skænderi, blive udsat for gaslighting eller mødt med total tavshed. At hente kan føles smertefuldt, fordi det er en konstant påmindelse om en brutal sandhed. Din partner, dit familiemedlem, den narcissistiske person i dit liv, er ligeglad. De er ligeglade med, at du skal gå gennem regnen med børnene om morgenen. De er ligeglade med, at det er udmattende at lave julemiddag, når du også har et fuldtidsjob. De er ligeglade med, at en lille smule hjælp i huset fra deres side ville gøre en enorm forskel. Så hvad er løsningen? Den er ikke let. For overlevere, der af forskellige årsager ikke kan forlade disse forhold lige nu, er det første skridt radikal accept. Accepter, at der ikke findes en magisk måde at kommunikere dine behov på, som vil blive mødt med forståelse. I nogle tilfælde er du nødt til at kæmpe kampen, når det er vigtigt, som med juridiske dokumenter. I andre tilfælde må du fortsætte med at gøre mere end din del, fordi det er lettere end kampen. Men stop med at hente, for det har ingen pointe. Lad i stedet denne dynamik blive brændstoffet for din accept af, hvad dette forhold virkelig er, og juster dine forventninger derefter. Og vigtigst af alt, vær opmærksom på, hvornår du tager denne adfærd med over i dine sunde relationer. Fang dig selv, før du begynder at hente over for mennesker, hvor du faktisk trygt kunne kommunikere dine behov direkte, uden at der ville ske noget dårligt. Du har måske glemt, hvordan man gør. Du er måske ude af træning. Eller du har brugt et helt liv på at høre, hvor grådig, egoistisk og krævende du er, bare for at bede om det, du har brug for. Hvis du planlægger at forlade et narcissistisk forhold, så vær også opmærksom på denne dynamik. Så kan du bevidst arbejde med den, når du er ude, så du ikke længere per automatik søger efter den låste bagdør for at få dine behov kommunikeret. Denne tendens til at hente kan være så dybt indgroet og ubevidst, at vi ikke engang bemærker, at vi gør det. Men det er afgørende, at vi anerkender det. Ikke for at udskamme os selv for at være dårlige til at kommunikere, men for at forstå. For at indse, at du ikke er en fiasko som kommunikator. Du befinder dig blot i et miljø, hvor der simpelthen ikke findes en vej frem for at tale åbent om behov og ønsker. Hint eller ej. At forstå dette er det første, kraftfulde skridt mod at genfinde din